at vi har haft en god løbetur. Så er der 26 grader udenfor lige nu, så vi er ude og ligge i Søndermarken i vores secret spot, som er virkelig dejligt, men også virkelig varmt. Jeg havde været ideelt med noget vand tæt på, så vi kunne bade, men nu tager vi en sauna session i stedet for. Yeah! Okay, Michael har fået en pakke, som han meget gerne vil vise. Det er en parfume, som hedder Fern, tror man siger, som laver sådan økologiske parfumer i meget små batches. Så normalt bliver parfumer jo sådan masseproduceret, men der er kun lavet 400 flasker af dem her. Og så laver de kun én om året. Og det er så deres sommer 2025 parfume, som er virkelig lækker. Se flasken her. Og ja, men den dufter virkelig godt, fordi på tænde på her. Dufter sygt godt. Meget sommeragtig. Ja. Og sådan, ja. Men man skulle skrive sig op på sådan en venteliste og sådan noget. Og så bare, I guess, jeg ved ikke, mere heldig. Sådan heldig at få lov til at købe en. Men det kan ikke så godt lide det koncept. Men alligevel, jeg er meget glad for den. Og så var der også sådan en lille duftsten med, hvor man kan spraye det på. Ja, i terracotta. Dufter det. Og noget te. Den der glæder jeg mig til at prøve. Summer tea. Og så bare sådan et kort med sådan konceptet og sådan blomsterne, eller hvad hedder det, ingredienserne og sådan noget. Den var ret cute. Jeg elsker deres indpakning. Ja, det er virkelig flot. Sådan mold her, pulp mold. Jeg har faktisk kigget ind i før. Det er virkelig flot. Ja. Mega flot. Noget andet vi har fået, det er sådan noget olivenolie fra noget, der hedder Saiki, som er en af mine venner, der laver det her, han er græker. Og så er det 100% græsk olivenolie i sådan en virkelig cool indpakning, vil jeg sige. Og det har de også fået virkelig meget ros for, eller sådan, der ligesom skilt dem ud fra andre olivenolier. Og ja, vi lavede sådan en deal med mit arbejde også, så vi kunne få en masse poser, og det er det, jeg har brugt de sidste, 1,5 år, vil jeg sige. Og det er virkelig, virkelig lækkert. Prøver vi dem her i dag. Og Michael laver lige lidt mad. Jeg prøver sådan en her imens. Kom god. Ja. Sygt lækker. Hvad klokken skal I? Den er over vores sengetid. Michael blev lidt sulten, så han skulle lige have en lille midnight burger. Så lækkert. Ja. Den er også cool. 23:50. Jeg kunne ikke sove, fordi at det var for varmt. Ja, der er meget varmt i København i dag. Det er også derfor, han kan sidde med t-shirt udenfor. Og vi har spist fucking meget slik. Ja, fucking meget, så vi var sådan helt hype. Det er godt med en burger. Ja, rate 1-10. Giv den en god 7. Men den er god. Den er lidt ekstra god, fordi klokken er så mange. Ja, præcis. Det er fint, at de kunne bække sådan her sammen klokken 0. Ja. Men det er ikke gasolin, men det er lækkert.
vej til fødselsdagsbrunch for min moster. Så vi har gjort os klar. Der er stadig fucking varmt i dag. Men det bliver mega hyggeligt. Lad os gå nu. Her skal vi ikke gå. Men det bliver mega hyggeligt, og vi glæder os til at få noget lækker brunch kl. 12. Vi har været til brunch. Det var så hyggeligt. Ja. Med dine søskende. Ja, yeah, og min mor og min moster. Og nu skal vi hjem og tage en lille lur her. Og det er det. Ja. Og så hygge med min søster i aften.